Kjeld. Har du sat DVD i? Ja, den optager. Nå, okay, tak. Er vi klar, eller hvad? Yes. Kom så. Har du trykket optag? Ja, den optager. Nå, okay. Ej, men så er du nødt til at stoppe den, fordi det duer ikke, for det der med, hvis nu det er rent faktisk en, der sidder godt. Jamen, det er bare i orden. Jeg giver det videre, så okay. Hey. Kom, Kjeld. Hej. Hej. Hvad er det her for en? Det er, må jeg se, det er Absolute Music. Den Ja. er lige udkommet. Er en god en? Den er rigtig god. Hvad for noget musik kan du godt lide at høre? Christa Sjøgren. Det siger vi. Jeg prøver at finde ud af noget, og så giver jeg lige kald til dig. Så okay, hej. Kom, Kjeld. Kom til kassen. Hej med jer. Hej. Hvad kan jeg hjælpe med? Hvad er det her for en? Må jeg se, hvad du har fundet der? Det er noget Happy Summertime. Det er sådan en masse sommerhits og sådan noget. Er det en god en? Den er rigtig god, hvis du skal ud og danse og sådan noget. Ja. Jeg danser meget. Det gør du. Ja. Okay. Med det. Jamen, så er det jo helt klart noget for dig. Ja. Er det sådan en, vi skal have? Kæft, mand. Så er det op for dig. Ja, det er vi nødt til. Jeg prøver lige at finde ud af noget, og så giver jeg lige en tilbagemelding, når jeg finder ud af noget. Skal vi ikke se det? Det er bare i orden. Hey. Hvad mangler du, Kjeld? Musikken her. Er det, du gerne vil have? Hej med jer. Hej. Hvad har I fundet? Skal du med hen? Den her. Har I Hej. fundet den der? Hej. Er det en god en? Den er rigtig god. Hvad koster den? Den koster 150. Hvem er det med? Det er med alle mulige forskellige. Det er sådan en opsamling, som vi har lavet af alt muligt. Er Christa Sjøgren på? Må jeg se? Ja. Han er desværre ikke på. Skal vi se, om jeg har noget med Christa Det må Sjøgren? vi gerne. Ja. Så lad os prøve at komme med. Bare sådan med, Kjeld. Du må godt tage med. Skal du se den her? Det er med Christa Sjøgren. Det er også en opsamling. Han er blandt andet på. Og så har jeg noget af det her også, som også er lige udkommet. Han er dog ikke på, men det er meget som den, du har der. Hvis det var noget. Hvad er det for en? Det er den nye Absolute Music. Og det er også meget blandet og sådan noget. Og også noget dansemusik, hvis det er det, du er til. Det er det, du gerne vil have, Kjeld. Må jeg få sådan en? Ja, hvis du har råd til, må du gerne. Det er jo dine penge. Men vil du have dem begge? Det vil jeg gerne have. Det skal vi lige tjekke. Hvad koster den til? Den koster 150 også. Og den også. Og den der også. Det er kun den der, jeg lige har sendt. Hvad er det for en film? Det er en film, der hedder Kingpin. Den er rigtig sjov. Er den det? Er du til film? Har set den. Du har set den? Var på TV2 i forgårs. Okay, så er jeg så ikke. Nej. Men den er, synes du, den var sjov? Hvad koster sådan en? Den koster en 50'er. Så kan du få en CD og en film, hvis der. Det vil jeg gerne have. Det vil du gerne have. Skal vi tage det? Det er for dig, Kjeld, du vil have det. Må jeg få sådan en kål? Det må du gerne, altså. Det er jo dine penge. Ja. Det er ikke mig, der skal bestemme det. Må jeg se den i aften så? Det må du meget gerne. Den vil jeg gerne have så. Skal jeg tage den? Så går vi op i kassen. Ja. Den er med også. Og pose til. Og pose det. Også pose. Det finder vi ud af. Så skal du hjem og se noget film eller noget. Hvad er det for en? Det er en pige. Det er bare sådan en model, de har på forsiden. Ja, hun er flot, ikke? Dem derhjemme. Ja, det kan godt lide. Ja. Nu køber vi dem nu. Så er det dine. Ja, det er dine penge, ja. Så bliver det 200 kroner. Mange tak. Så. Spændt. Det er godt. Så får jeg lige en kvittering her. Vil du have den der? Ja, den tager jeg bare med. Yes. Hvordan dyr en? Ja, men det er jo dine penge. Ja. Der Der er også mange af dem. Ja, så er det jo fint, du kan købe noget. Ja. Så får I den bare der. Så holde den, Kjeld. Så må I have Farvel. den. Hej, Kjeld. Ha' det godt. Det var så lidt. Hej. Ja, Kjeld. Har du sat DVD i? Ja, den optager. Nå, okay, tak. Er vi klar, eller hvad? Yes. Kom så. Har du trykket optag? Ja, den optager. Nå, okay.
Ej, så er du nødt til at stoppe den, fordi det duer ikke, for det der med, hvis nu det er rent faktisk en, der sidder godt. Jamen, det er bare i orden. Jeg giver det videre, så okay. Hey. Kom, Kjeld. Hej. Hej. Hvad er det her for en? Det er, må jeg sige, det er Absolut Music. Den Ja. er lige udkommet. Er det en god en? Den er rigtig god. Hvad for noget musik kan du godt lide at høre? Christa Sjøgren. Det siger vi. Jeg prøver at finde ud af noget, og så giver jeg lige kald til dig. Så okay, hej. Kom, Kjeld. Kom til kassen. Hej med jer. Hej. Hvad kan jeg hjælpe med? Hvad er det her for en? Må jeg se, hvad du har fundet der? Det er noget Happy Summertime. Det er sådan en masse sommerhits og sådan noget. Er det en god en? Den er rigtig god, hvis du skal ud og danse og sådan noget. Ja. Jeg danser meget. Det gør du. Ja. Okay? Med det. Jamen så er det jo helt klart noget for dig. Ja. Er det sådan en, vi skal have? Kæft, mand. Så er det op på dig. Ja, det er vi nødt til. Jeg prøver lige at finde ud af noget, og så giver jeg lige en tilbagemelding, når jeg finder ud af noget. Skal vi ikke se det? Det er bare i orden. Hey. Hvad mangler du, Kjeld? Musikken her. Er det, du gerne vil have? 10. Hej med jer. Hej. Hvad har I fundet? Den her. Har I Hej. fundet den der? Hej. Er det en god en? Den er rigtig god. Hvad koster den? Den koster 150. Hvem er det med? Det er med alle mulige forskellige. Det er sådan en opsamling, som de har lavet alt muligt. Det er Christa Sjøgren på. Må jeg se? Ja. Han er desværre ikke på. Skal vi se, om jeg har noget med Christa Det må Sjøgren? vi gerne. Ja. Så lad os prøve at komme med. Bare sådan med, Kjeld. Du må godt tage med. Kan du se den her? Det er med Christa Sjøgren. Det er også en opsamling. Han er blandt andet på. Og så har jeg noget af det her også, som også er lige udkommet. Han er dog ikke på, men det er meget som den, du har der. Hvis det var noget. Hvad er det for en? Det er den nye Absolut Music. Og det er også meget blandet og sådan noget. Og også noget dansemusik, hvis det er det, du er til. Ja, det vil jeg gerne have, Kjeld. Må jeg få sådan en? Ja, hvis du har råd til det, må du gerne. Det er jo dine penge. Men vil du have dem begge? Det vil jeg gerne have. Det skal vi lige se. Hvad koster den tæve? Den koster 150 også. Og den også. Og den der også. Det er kun den der, jeg lige har til mig. Hvad er det for en film? Det er en film, der hedder Kingpin. Den er rigtig sjov. Er den det? Er du til film? Har set den. Du har set den? Var på TV2 i forgårs. Okay, det så jeg så ikke. Nej. Men den er, synes du, den var sjov? Hvad koster sådan en? Den koster en 50'er. Så kan du få en CD og en film, hvis der. Det vil jeg gerne have. Det vil du gerne have. Skal vi tage det? Det er for dig, Kjeld, du vil have det. Må jeg få sådan en guld? Det må du gerne, altså. Det er jo dine penge. Ja. Det er ikke meget, skal bestemme det. Må jeg se den i aften så? Det må du meget gerne. Den skal bage. Den vil jeg gerne have så. Skal jeg tage den? Så går vi op i kassen. Ja. Den er med også. Og pose til. Og pose det. Også pose. Det finder vi ud af. Så skal du hjem og se noget film og noget. Hvad er det for en? Det er en pige. Det er bare sådan en model, de har på forsiden. Ja, hun er flot, ikke? Dem derhjemme. Ja, det kan du godt lide. Ja. Nu køber vi dem nu. Så er det dine. Ja, det er dine penge, ja. Så bliver det 200 kroner. Værsgo. Mange tak. Så. Spænd. Det var godt. Så får jeg lige en kvittering her. Vil du have den der? Ja, den tager jeg bare med. Yes. Hvor er en dyr en? Ja, men det er jo dine penge. Ja. Du må nok Der er også mange af dem. Ja, så er det jo fint, du kan købe noget. Ja. Så får I den Så. bare. Så må I den, ja. Så må I have Farvel. den. Hej, Kjeld. Hej, du. Ha' det Det godt. var så lidt. Hej.